Du må godt tage lidt af tårer. Ja, det gør jeg også. Det bliver altså skide godt. Og du skal ikke smile. Nu er det godt. Ja, så er det rigeligt. Det er rigeligt. Thank you.
har næsten en dag. Per Forsberg, der er ikke en udværelsesforsk i morgen, som har ansat dig i sikkerhånd i en hel uge i 6. til 7. Hvor til dig er det jo kendt til, at du ser dig i verdens lys, den kan du jo meget skal have på den andre måde, men jeg er næsten en dag. Lasse, Fredrik, Jørgensen, den er nemlig ud på deres indspørgsmål, som har ansat dig som barn i den hellige dås, og gjort dig til arven til det ene liv, at opholde dig i den dås måde, din sjæl til det særlige liv. Du har til dig fra Pibers brev, hvor der står, som både forvalter og dyst mangeartige måde, skal jeg ikke tjene din anden. Vi skal lige fotograferes. Nu vil jeg håbe, det bliver godt nok. Ja, det gør det også.
Nej, det går det sgu nok. Så. Niels, du har den store pakke, og så tror du bare, den var åben. Det var derfor, de skulle mødes så tidligt. Ja, du ved ikke, hvad der er. Nej. Jeg tror, de er ude at komme ud. Du må vel ikke putte et vindue ud i, vel? Skete der noget? Er nu også gammel nok til det? Og tag så mange der er. Hold da kæft. Der er også en smykke i. Nej. Så er det med at samle ind, Niels. Nej. Det var det. Kom op i anden, Niels. Okay. Vi kan valde alle sammen. Ja. Er det en kniv? Er det en kniv? Du skal holde dem, Niels. Hvad var det du sagde, Igun? Jeg siger, jeg er fattig nogle af dem her. Ja, det tvivler jeg ikke om. Det kan vi godt lide, det der. Er der flere dernede? Nej, der er ikke flere. Det er lige efter. Vi skal lige tælle dem. Der skal være et bestemt antal. Det er 30. Ja. Og 30 år. Jeg er klar over, hvor meget træ er. 1500. Ja. Du skulle snart være fået til spilapparatet, hva'? Er det ingen til det her 9, Anja? Ja, 9. Det er 23. Så stemmer det. Oh,
Thank you.
og skal stå på egne ben. Jeg vil måske hellere starte helt på begyndelsen af dit liv og fortælle, hvorfor du hedder Niels. Du husker sikkert din gamle oldefar og oldemor, som boede i København, og den besøgte vi jo tit fra tid til anden. Også før du blev født. Vi var to meget gamle, rare mennesker, som vi synes særlig godt om. Så var det på den tid, hvor du var ved at komme til verden, at vi skulle kigge på et navn til dig. Og vi fandt faktisk for oldefars navn, Niels Peter. Men vi ville kun tage halvdelen af det, så det blev bare til Niels. Oldefar blev spurgt om lov, og om vi genbrugte hans navn til dig, og han syntes, at det var helt fint. Han blev også meget, meget rørt over det. Så derved var det bestemt, at du skulle hedde Niels. Oldefar synes, at det vi gjorde var så fint, og det gav en et varmt hjerte, så han gav os 50 kroner. De der 50 kroner, dem skal du så have. Derved så blev du forretningsmand, allerede inden du var kommet ud af maven. Og så apropos kom ud af maven. Du kom faktisk ud i lynets hast, selvom jeg sagde til lægerne, at de skulle stoppe og forsinke din ankomst. Men det var muligt. Du ville ud. Og så siden din ankomst i familien, har der altid været fart over feltet. Du har holdt mange i gang. Farmor, farfar, mormor, morfar og jer os alle sammen. Til det ene eller andet. Der er altid et brud i dig. Du må gerne fortsætte den fart. Og hospitalsmedicin. Ja. Der er altid et brud i dig, og du må gerne fortsætte den. Mor, far og Brian ønsker dig alt muligt held og lykke i fremtiden. Du skal nok klare dig. Du har en god indstilling og en god kampbånd. Tillykke med konfirmationen. Og så skal vi sige 5 gange hurra og et skål. Thank you.
vi tager den lige forfra. Jeg var ikke usikker på, om vi var med eller hvad. Thank you.
Henrik Poul.